del af min opvækst. Jeg husker tydeligt den kære spejderleder, Jens. Han tog mig under sine vinger og behandlede mig som hans egen. Han viste os, hvordan man tænder et bål, men hos mig tændte han noget andet. Han lagde tændblokken ned i det fornemme opstillede træværk. Han slog 2 sten mod hinanden, og derved tændte han gnisten. Gnisten, som jeg ikke kunne slukke igen. Jeg erindrer en af hvor mange spejderture til Blå Sommer. Den største og mest kendte spejderlejr, som for alle medlemmer i det danske spejderkorps. Det afholdes hver 5. år, og jeg nåede at deltage 2 gange, før min mor sagde, at jeg var for gammel. Første gang var jeg 7, og anden gang var jeg 12. Vi hyggede os rigtig med de ture. Jeg sov altid som den eneste sammen med Jens telt, selvom vi sjældent fik lukket et øje. I dagen op til min konfirmation fik jeg en spejderkniv af Jens. Der var indgraveret navn og fødselsdato. Den var stor. Jeg kunne mærke en kraft, når jeg greb om skaftet. En følelse af magt. Og så i gang igen. Snobrød. Vigtig kost for en spejder, når han prøver at overleve i vildmarken. Jens havde altid pølser med, som vi kunne stikke i brødet. For når der var pølser i brødet, smagte det hele meget bedre. Dejen, lavet af mel og spejderlederens helt specielle mælk, skabte det perfekte brød, som vi lystigt indtog rundt om bålet. Jeg længes efter Jens. At indånde den friske naturduft, at bygge huler med no girls allowed skilte. Det var livet. Livet, som sammen med Jens var glæde i den reneste og måske skyldigste form. Og så var der alle kanoturene op ad Gudenåen. Kanoen gyngede, og jeg holdt om Jens. Holdt ham, som blev jeg revet væk, men vi skilte aldrig. Solen skinnede ned på det klare vand. Jeg kunne se mig selv i vandet, og jeg kunne se Jens. Jeg betragtede ham med ro i sjælen, for jeg vidste, at han altid ville være der for mig. Min specielle kano hed Lotus. Alle de fantastiske ture, Jens og jeg havde med den. Fantastisk. Når jeg tænker tilbage på min tid som spejder, kan jeg ikke lade være med at smile. Tænk, at en dreng som jeg kunne få lov til at opleve de ting, jeg oplevede. En dag var Jens der ikke mere. Vi fik at vide, at han blev overført til en anden trup med en anden leder. Jeg fortsatte som spejder, men det var ikke det samme. Den nye leder viste lige så stor opmærksomhed til de andre børn som til mig. Det var mærkeligt. Min gnisten til spejderlivet forsvandt, men var der stadig for Jens. Jeg meldte mig ud. Mange tak.